Hej så alle, velkommen til en ny video. Jeg har lyst til at filme i dag, fordi ja, det bliver bare en helt almindelig vlog. Der skal ikke ske så meget, jeg skal bare i skole og være sammen med min ven. Og så skal vi også endelig flyve noget drone, fordi jeg har endelig fået mit dronebevis. Men jeg vil også lige sige, at vi fandme også tæt på de 40 subs. Så hvis du er ny her, så skynd dig at trykke på den abonner-knap. Fordi jeg lover, at jeg nok skal lave noget rigtig fedt, når vi rammer de 40, og selvfølgelig også de 50. Så hvis du er ny her, du lige er klikket ind, tryk nu på den abonner-knap, fordi det kunne være så fedt, hvis vi kunne ramme de 40, og så de 50 næste gang. Så hvis du gad det, så, jamen, så er du en skat. Det kunne være så fedt. Så, men det der skal ske nu, er, at jeg bare skal over til min ven nu, fordi vi plejer til at mødes, vi tager altid sammen til skole. Men jeg synes bare, at vi skal komme derover. Så vi altså kommer over til skolen. Jeg tænker, I bare får nogle stemningsbilleder. Der kommer ikke til at ske så meget andet lige nu. Vi skal jo bare, som sagt, bare lave nogle skolerelaterede ting. Så jeg tænker bare, I får nogle billeder. Senere så skal jeg nok love, at der kommer nogle dronebilleder i hvert fald. Man spiser lige nogle, hvad hedder det? Ja, men det kommer til at regne en skole. Scones, ja. Ej, det kommer ikke til at regne helt vildt. Jeg skal nok nå at optage det. Altså ikke regne. Velkommen til det fredag morgen. David han er frisk, han er langt fra dagen, og Patrick han er ved at gå i panik. Hvorfor det? Fordi han skal have noget matematik. Yeah, og du ved hvordan det trykker. Patrick, er du færdig med dine brygger? Og for jeg er i mit element, du får en rykker. Du lader noget med procent, er det ikke sandt? Jeg skinner som en diamant, og jeg tramper hårdt ligesom elefant. Brrr. Nå, så er skoledagen simpelthen slut. Det er nogle timer senere, som sagt. Jeg er kommet hjem til Patrick nu. Og der fik ikke opdateret noget, desværre, fordi at vi kunne simpelthen ikke. Der var andre mennesker, så vi kunne ikke optage deres tilladelse. Det kunne jeg nok godt, men det ville jeg ikke. Jeg kunne bare vælge at filme med mig selv, men jeg har også set det før. Men det, der skal ske nu, er, at I muligvis skal flyve med dronen, fordi der bliver noget dårligt vejr snart. Sådan, så jamen, jeg kan få lavet nogle billeder til jer, så det tænker jeg vil få gjort. Så skal vi have dronen i luften, men jeg synes bare, at vi skal få sat den op i luften. You say you don't wanna get in trouble, that you don't find cause you got me. I don't wanna break your little bubble, but you gotta wake up to reality. Cause I can see in your eyes, your head is full. Så vi simpelthen kom ind igen efter droneflyvningen. Jeg håber, I synes, det var okay. Jeg ved godt, at jeg ikke fik filmet vanvittigt meget, men jeg skal nok love næste gang, så skal jeg nok love, at vi går et andet sted hen, hvor I kan få lidt bedre billeder i hvert fald. Men jeg håber i hvert fald, I synes, det var okay. Men det kan også være, at der kommer lidt senere, måske. Men det begynder at regne nu. Det var derfor, at vi var nødt til at gøre det så tydeligt. Men måske kommer der noget lidt senere. Jeg lover selvfølgelig ikke noget, men det, der skal ske nu, er bare, at vi skal se lidt tv. Så det synes bare, vi skal få gjort. Hej så alle sammen, så er det simpelthen dagen efter. Jeg fik ikke lavet en afslutning i går, der skete nemlig ikke så meget andet, end vi bare så lidt film hen ad aftenen, fordi der var desværre regnvejr udenfor, så jeg kunne ikke flyve så meget drone desværre, som jeg gerne ville, men jeg håber lige, at I har nydt de billeder, som der har været. Jeg prøver selvfølgelig at gøre det så godt som muligt,
Jeg skal nok prøve at komme et andet sted næste gang og filme nogle andre dronebilleder, men som sagt, hvis du er ny her, så husk lige at trykke på den abonner-knap, og så også lige på klokken en gang, sådan så I får en notifikation næste gang, jeg kommer ud med en ny video. Og så ellers må jeg have det godt, indtil vi ses igen. Vi ses alle sammen.